I Facebook-gruppen Vandreture i Danmark har jeg ofte været inde forbi at kigge, om der er nogle specielt sjove, interessante eller anderledes ruter, som man måske kunne tage ud og vandre på. Jeg har ofte været forbi for at se, om der var nogen, der kendte noget til Nordsjælland, hvor jeg vandrer ret meget i. Og der faldt jeg over en af mine gamle, lad os kalde det hjertensbarn, der hedder Ganløse Hede. Og der viste det sig rent faktisk, at der er ikke ret mange, der har nævnt andet end, at der er en vandrerute fra Farum ned forbi Bastrup Sø, og så igennem Ganløse og derudad. Så i denne her film, der vil jeg altså godt lige dykke lidt ned i nogle af de fantastiske spots, som der er i Ganløse Hede, for jeg har brugt rigtig, rigtig mange år i mit liv, altså på weekendture, i og omkring Ganløse Hede. For en del år siden, der kom der et stigende pres på naturen. Der var flere danskere, der kom ud i naturen. Og det betød, at blandt andet, der blev lavet flere vandrestier rundt omkring i Danmark. En af de stier, det er den, der går inden for Farum, og så ud omkring Bastrup Sø og videre ned langs småsøerne mod Buresø. Inde i Facebook-gruppen Vandreture i Danmark, der læste jeg meget om denne her rute her. Hele området omkring Ganløse Hede, det ligger på det, man vel mest af alt kan kalde levn fra istiden. Der er nemlig blevet skubbet ret meget undergrund rundt her, og derfor ligger der et ufatteligt smukt område her i og omkring Ganløse Hede. Kører man på vejene omkring Ganløse Hede, så vil man kunne finde mange smukke dale, tilsvarende Grejsdalen over ved Vejle. Du kan også finde utrolig flotte udsigtspunkter, og så har vi det her ret specielle område helt oppe, nord i Ganløse Hede, ude ved det, der hedder Hettingmose. Hettingmose, det er et område, som samler Kronlundskoven, der ligger oppe nordfor, og så Ganløse Hede. Og derimellem, der ligger denne her Hettingmose. Hettingmose, det er der, hvor at vand fra Kronlund primært kommer ned og starter det, som hedder Mølleåen. Dråberne, der kommer ned i denne her, lad os kalde det grøft til at starte med, skal så vælge, om de vil den ene vej eller den anden vej. Den ene vej, det bliver til Mølleåen, og den anden vej, det løber via Buresø og ud imod Roskilde Fjord. Så det er ret sjovt egentlig at se, at denne her Mølleå, hvis du kender den, som er så kendt, i hvert fald hvis man er spejder, fordi der sejler man nemlig, den starter faktisk lige her nord for Ganløse Hede. Du er velkommen til at prøve at gå op og se, om du kan finde lige nøjagtigt det sted, hvor det hele starter. Du skal over den lille bro, som der er nord for Ganløse Hede, lige midt i mosen, og så skal du et godt stykke til venstre af stien, før du går ind i Kronlund, og det er lige der, at området er. Det er meget svært at finde. Jeg har ikke selv kunne finde det, men det kan være en lille opgave, når du alligevel er i området. Hold kæft, hvorfor skal det være så tæt på? Det er fordi, det er 16 mm jo. Det var satans. Efter du har set Mølleåens udspring, så kan du gå tilbage igen ind i skoven, og så kan du gå sydpå af den store grusvej, der går ned imod midterkrydset, der er. På vej ned mod midterkrydset, der vil du på din venstre side se en shelterplads. Den shelterplads er ret ny faktisk. Det er en af Naturstyrelsens shelterpladser, den skal selvfølgelig også bookes. Men den er ny og fin og lækker og dejlig. Du finder på shelterpladsen ud over to shelter, så finder du også to bord- og bænkesæt. Og så finder du også en bålplads selvfølgelig, så du kan lave din mad. Der er ikke noget toilet, men til gengæld så har du en ret flot udsigt. Fra den ene shelter, der kan du faktisk se en bregneskov om morgenen, når du vågner. Og fra den anden shelterplads, der kan du faktisk se direkte ud over en slette. Det er faktisk ret flot og helt sikkert et besøg værd. Hvis du går tilbage ud på vejen og går nedad mod midtvejskrydset, så vil du dernede, lige ved midtvejskrydset, vil du faktisk inde i skoven kunne finde en lille rundhøj. Den rundhøj, den mener man er 3.000-4.000 år før vores tidsregning, så det er altså en ret gammel sag. Generelt er der 7-8 af de her høje jættestuer, eller gravhøje, hvad du nu vil kalde dem, her i Ganløse Hede. Og det er faktisk ret spændende, fordi de er alle sammen måske i den alder, altså 3-4.000 år før Kristi fødsel. Det, der er specielt ved den her nede ved midtvejskrydset, den har vi altid hos spejderne har vi altid kaldt for gravhøjen eller gravpladsen. Og det har noget at gøre med, at vi ofte bruger den på natløb, fordi der er ikke noget bedre, end når børnene kommer til den her ret dunkle plet i skoven midt om natten, og så ser det her, som faktisk ligner lidt en grav,
en åben grav, hvor at jeg har været med til, at der har ligget indvolde engang. Det gjorde man i gamle, gamle dage. Der har været virkelig, virkelig uhyggelig belysning, også op ad træerne rundt omkring, sådan så når man kom ind som barn og så hele det her scenarie her, så var man helt overbevist om, at der med den tørre is, der flød hen over, altså røgen, der flød hen over graven, at der ville komme et spøgelse eller et genfærd eller et eller andet, der ville komme op af jorden. Så den har en utrolig uhyggelig stemning omkring sig, lige nøjagtigt den der plet der. Så den er også et besøg værd. Oppe ved midtvejskrydset, hvis du er rigtig snil, så kan du rent faktisk være heldig at finde et lille spot, som har ligget der i måske 25-30 år, vil jeg tro. Det er en skovbørnehave, som har en lille hemmelig hule inde i skoven. Og da jeg i 2003 lavede en middelalderturnering med spejderne, jamen så var den faktisk ramme for det helt store orkangreb, som de fik sat i scene. Lige nøjagtigt på det sted der. Til gengæld er der en dejlig gynge. Går du tilbage igen til den store parkeringsplads, lige ved siden af parkeringspladsen, 50 meter fra den, der vil du også kunne finde et bålhus, hvor du faktisk kan lave din mad eller bare have lidt hygge. Det sjove ved det her bålhus, det er, at der faktisk er det, jeg vil kalde en bar. Der er sådan to vandrette planker i god ståhøjde, hvis man skal stå og nyde en lille en. Fra parkeringspladsen, hvis du går direkte sydpå, så kommer du ned til den meget, meget kendte langhøj, der hedder Rokkestenen. Og den hedder selvfølgelig Rokkestenen, fordi den i gamle dage kunne rokke. Det kan den ikke mere, og tro mig, jeg har prøvet. Og da vi ankom, der var der faktisk nogle andre, der havde prøvet, kunne man se. Der var nogen, der havde prøvet med vækstangsprincippet at prøve at løfte den. Grenen knækkede, eller stolpen knækkede, så den rører sig altså ikke mere. Men det gjorde den i gamle dage. Rokkestenen, eller gravhøjen, om du vil, den er, anslår man er fra 1500 til 500 år før Kristi. Og det vil sige, at det er en af de yngre i forhold til alle de andre gamle gravhøje, der er her. Hvis det er, du vil være helt hooked på de her gravhøje, som basalt set jo ikke er andet end en klump sten, som der står på en høj, så kan du gå ned i det sydøstlige hjørne af Genløse Ede. Der har du både en rundhøj og en langhøj stående nede. Fra Rokkestenen kan du fortsætte vestpå til Myrestenen. Myrestenen er også en af de her meget, meget kendte bots inde i Genløse Ede. Der er ikke mange, der ved det, men der er rent faktisk på Myrestenen soltegn, som man mener er blevet indgraveret der fra bronzealderen. Hele Myrestenen, som er en af de her mange store sten, som ligger rundt omkring i landskabet i Danmark, mener man måske har været brugt enten til soldyrkelse eller måske endda til ofring, grundet den lille konkave form, der er på toppen. Rigtig kort vej fra Myrestenen, hvis du fortsætter østpå af en lille bitte skovsti, så kommer du til det, som vi kalder grusgraven. Det er ikke en grusgrav, men fordi der er så højt et indhold af sand i jorden her, i hele området faktisk, så kalder vi den som oftest bare for grusgraven. Grusgraven er i virkeligheden et stort hul i jorden. Jeg har ikke kunne finde ud af, hvorfor at det hul er der. Det ser ikke ud, som om det er gravet. Det er så dybt, at vand naturligt, der kommer ned, ikke rigtig kan komme ud. Det synker måske ned i jorden. Jeg ved det ikke. Jeg håber, du måske har et svar. Så hvis du har et svar eller et forslag til, hvordan det her hul det er opstået, så må du meget gerne skrive det i en kommentar her nedenunder. Hvis du fortsætter østpå forbi den store lodrette vej, der går ned igennem midten af Genløse Ede, og fortsætter vestpå, jamen så nede i det sydvestlige hjørne, der ligger der en lejrplads, og det er faktisk den lejrplads, vi er på her. Der er både toilet, der er bord og bænke, og så er der selvfølgelig en god bålplads, og så er der, som du kan se bag ved mig, et brændeskjul. Og det er det hele. Men det, der er rigtig, rigtig fantastisk ved hele skoven, og i særdeleshed dette spot, det er, at sporene fra istiden, de er så markante, som noget kan være. Hele den sydlige del af Genløse Ede, hele kanten af det, består af et kæmpestort fald, vil jeg næsten kalde det, ind imod Genløse. Vi kan nok godt kalde det en dal, hvor at isen simpelthen har presset sig igennem. På den sydvestlige del og så hele den vestlige del af Genløse Ede, der er der en kæmpestor langås, som også er dannet efter istiden. Men her på denne her lejrplads, der er der en hel masse, lad os kalde det hulninger eller hulveje. Hulvejene er faktisk menneskeskabt. De er kommet ved, at mennesker igennem mange, mange, mange hundrede år er gået med både hestevogn og heste selvfølgelig, og så mennesker, der med tiden sammen med regnvand har eroderet terrænet sådan, at de bare er blevet dybere og dybere, og til sidst er blevet til de her såkaldte hulveje. De er ret fantastiske, for børn i hvert fald, at hygge sig med at løbe op og ned. Jeg har lige taget en tur. Det er sjovt for børn. Så, når du nu er ude og vandrer næste gang omkring Bastrup Sø, og du nyder Bastrup Ruin, og overvejer at tage den nord om Genløse Ede via det, der hedder Småsøerne, for at komme til Bastrup Sø og videre derudad, så slå lige et smut ind igennem Genløse Ede, og så prøv at tjekke nogle af alle de her spots her, fordi der er faktisk ret mange flotte spots i Genløse Ede.
Nå. Jeg filmer nu. Nå. Du kan bare rende rundt. Nå. Så, er det skråt over igennem her? Jeg håber, du... For satan. Hvorfor er det mig, der skal det her? Niels, du er den unge. Det... fuck. For satan da. Forbandet istid. Åh, Gud. Der er en mere. Jeg tager en tur til. Huh.